Mange tak. Og det... Jeg siger tak. Tak. Du kommer godt videre. Stafetten, ja. Jeg siger, det er ham. Tusind tak. Velkommen til TV Møn Stafetten. Vi er i Stege, og her er vi, fordi Kenneth Henriksen, du har valgt at give stafetten til Michael Stender. Og hvorfor skal Michael have anerkendelsestafetten? Ja, tak. Jamen, det er rigtigt. Jeg har valgt at give stafetten videre til Michael. Michael er en ung, energisk mand, som kommer fra København, Ballerup, og har flyttet til Møn med sin familie. Og jeg kunne godt tænke mig at høre Michaels historie om at komme fra byen af og komme ned i provinsen. Det er at være ejendomsmægler, etablere sig, og nu her med overtagelsen af Home, som Michael lige har overtaget efter Jens Breinberg. Og jeg ved, at Michael har en rigtig spændende fortid, og den glæder jeg mig til at høre. Så stafetten er din, Michael. Jeg siger tak. Mange tak. Michael, tillykke med butikken her, som du lige har overtaget på 1. november. Det er rigtigt, ja. Tak skal du have. Modigt gjort. Tak. Det kommer vi til at snakke mere om. Skal vi ikke lige prøve at finde ud af, hvem du egentlig er? Så vi starter med, at vi skal en tur til Nordsjælland. Det er rigtigt, ja. Jeg er født og opvokset i en lille by, der hedder Ganløse. 20-25 kilometer uden for København. I en rigtig dansk kernefamilie. I et parcelhus med mor og far og storesøster. Og har boet der de første rigtig mange år af mit liv. Ja. Og drømte allerede dengang om at blive ejendomsmægler? Nej, det var ikke allerede dengang på tegnebrættet. Det var i sælgerbranchen. Min far har været sælger i forskellige erhverv, og det har jeg altid selv haft talent for også. Så der var ikke nogen tvivl om, at det var den vej, det skulle gå. Men det var egentlig først senere, at ejendomsmægler kom på banen. Det var det faktisk. Det at være sælger, hvad er der egentlig specielt? Hvad skal man kunne der? Jamen det med at være sælger, det er jo noget med at kunne afdække behov. Og det er jo noget med at kunne lytte. Hvad er det, kunden har brug for? Og hvilken en af de produkter, jeg har, afhjælper kundens problem? Og det var egentlig den vej rundt, at ejendomsmægler for mit vedkommende på et tidspunkt gav mening. Mm-hmm. Jeg vidste, at jeg havde talent for at sælge. Og er egentlig opdraget i en familie, hvor vi hjælper der, hvor vi kan. Og pludselig gav det mening at tage mit talent som sælger ind i en branche, hvor jeg faktisk kunne hjælpe nogle mennesker, som måske ikke selv besad den evne ved at få solgt deres ejendom. Så i stedet for at være sælger for en virksomhed og sælge produkter, så kunne jeg nu gå ind og faktisk hjælpe nogle mennesker ved at få solgt deres ejendom. Så når du siger talent for at sælge, er det også noget med at virke troværdigere? I allerhøjeste grad. I allerhøjeste grad. Det er jo noget med at være tryg i rollen som sælger. Både skal man kunne aflytte behov og kunne afdække de her behov, men man skal også kunne turde spørge efter ordre, når muligheden byder sig. Så man får et salg igennem, og man får en ordre med sig hjem. Det er jo noget dagen om det trods alt drejer sig om. Så lad os prøve at høre i din barndom, ungdom. Hvornår har du først begyndt at sælge noget? Hvordan opdagede du, at du selv var god til det? Jamen allerede som meget ung, synes jeg jo, jeg havde flere for og dengang at bladre i den blå avis, som man jo kunne købe i fysisk form og finde ud af nogle gange, når der var nogle ting, som måske var sat for billigt til salg. Så kunne man købe dem, og så kunne man stå og puste dem ud på sin fars værksted, og så kunne man tælle dem tilbage i den blå avis, og så kunne man sælge dem for mere, end man havde givet for dem. Eller gik i sektionen, hvor folk de nogle gange gav ting væk gratis. Så kunne man også hoppe på sin cykel og hente dem rundt omkring, og så faktisk formå at få dem solgt. Og på den måde få skabt en lille bitte forretning derhjemme med at finde nogle varer, man kunne sælge videre. Så det startede allerede i meget ung alder. Det lyder næsten som en slags sport. Ja, faktisk. Altså det, og det er det stadigvæk den dag. Den dag i dag synes jeg stadigvæk, at det er en sport. Jeg synes stadigvæk, det er den samme følelse, når det lykkes, og at man får handlet igennem, og i det her tilfælde nu med ejendommer, når vi får underskriften i hus fra alle parter, og står med to glade parter, både på den ene side og på den anden side, køber og sælger. Så jeg går ud fra, at det er sådan noget, som du lærer, som når du bliver uddannet. Men lad os lige gå tilbage til skolegang og... Hvad var den videre rejse gennem systemet? Jamen helt traditionelt i folkeskolen og med en enkelt skifte til en privatskole, hvor det blev lidt mere boglig karakter.
Og så ellers på handelsskolen. Det kunne næsten ikke være anderledes, end at det var på handelsskolen, at jeg skulle. Og det var også det, jeg gjorde, og var rigtig glad ved det. Og så slår livet nogle knæk. Jeg havde egentlig fået en elevplads hos, det var faktisk hos en VVS-grossist i Hillerød, hvor jeg skulle op og sælge reservedele. Men pludselig byder chancen sig for at komme til Frankrig og arbejde. Og et dansk eget vinslot i Frankrig, og jeg søgte en ung mand til at komme derned og gå til hånden. Og jeg kommer fra en familie, der interesserer sig for Frankrig og for fransk vin. Så de virkede nærliggende at sende en ansøgning derned og spørge, om ikke de kunne bruge sådan en frisk ung mand, der netop var afsluttet fra handelsskolen. Og det kunne de, heldigvis. Og du kunne tale fransk? Det kunne jeg ikke endnu. Jeg havde haft det nogle år i skolen, men jeg synes jo ikke, det rakte så langt, når først man var landet dernede. Men det lykkedes mig at få pakket en kuffert og få flyttet til Bordeaux og arbejde på vinslot dernede i et par år. Og hvad skulle du lave der? Jamen, det var en rolle til at starte med på et dansk eget vinslot med at være bindeled mellem de danske kunder, der var til ejendommen, og sælge ejendommens produkter. Og der var både vin, der skulle handles, men der var også lejeboliger i forbindelse med slottet, som gæsterne kunne leje. Og efterfølgende blev det mere praktisk erfaring med at komme i kælderen og arbejde side om side med en fransk kældermester for at prøve at lære den kunst det egentlig er at forvandle en vindrue fra mark til et godt glas rødvin. Og begyndte så ejendomsmælerdrømmen at dukke op? Ja, den begyndte faktisk at spire lidt i den periode. Det gjorde den faktisk, og der undersøgte jeg flere gange, hvad den rigtige vej var for mig til at komme ind i ejendomsmælerfaget. For det kan gøres på forskellige måder. Man kan gå en skolevej, hvor man læser til finansøkonom, og derefter gå ud og få noget praktisk erfaring. Og ellers så kan man gøre det på det, man vil i gang med at kalde mesterlærer, altså hvor man simpelthen bliver ansat i en forretning, og så starter man fra bunden af. Og så læser man en 6-7 fag, der vedrører ejendomsmægler på aftenskolen. Og jeg valgte det sidste. Mm-hmm. Så jeg sprang skolen over, men gik direkte i lære, og læste så sideløbende. På det tidspunkt havde du da mødt din kone, kæreste? Nej, det havde jeg ikke. Ja. Så det var ikke på møde, det skete? Det var ikke på møde, det skete, nej. Men det var lige de år der omkring. Det var det faktisk. Og den historie er heller ikke uden evne, fordi vi mødes egentlig på Roskilde Festival lidt tilfældigt. Ja. Men igennem nogle fælles bekendte og noget møder vi, og jeg plejer at sige, at det var meget fint, fordi på Roskilde Festival opstod den søde musik mellem Kiki, min kæreste og jeg, og det har så været lige siden, og hun var fra Møn, og derfor var vi ikke lang tid om at beslutte os for, at det var det, det skulle være. Så I har fælles interesse omkring musik? Måske mest bare som gæst til diverse koncerter, hvor vi lytter til musik. Der er ikke nogen af os, der er musikalske i den forstand. Nej. Så møder du en sød pige fra Møn. Har du været på Møn før? Det mindes jeg ikke, nej. Det mindes jeg ikke. Måske nogle enkelte gange som ung eller som barn. Jeg har været hernede og besøge nogle efterskolevenner i området i Barkebølle, i Nyrådet og i Vordingborg. Men jeg mindes ikke, at jeg har været på Møn tidligere. Så det var lidt en omvæltning fra efterfølgende at være flyttet fra Gandes, hvor jeg startede til København, og så tage springet til Møn. Du var vel nede og se øen, før du flyttede hernede? Ja, det var vi bestemt. Det var vi bestemt. Og kom hernede i nogle år som gæst, inden vi fik barn og boede i Københavns Nordvestkvarter på det tidspunkt, og fik barn i en toværelses lejlighed. Så vokser behovet for at få noget større, og måske noget med udgang til en have, det vokser jo ganske betragteligt. Så fra egentlig ikke at have tænkt, at København kunne have nogle alternativer, så blev det lige pludselig meget virkeligt, og så voksede ønsket om at komme væk fra byen faktisk rigtig hurtigt. De børn, de sætter andre værdinormer. Det gør de, og også behov. Så det var simpelthen noget med at sige, hvor kan vi komme ud, og hvor kan vi få en mere smidig hverdag, og noget med en have, man kan komme ud i, og også noget, hvor man kunne komme tættere på mormor og morfar. Mm. Som jeg nævnte før omkring Frankrig, så er jeg så heldig, at mine forældre i dag bor i Frankrig, og har valgt at bosætte sig i Bordeaux. Så det er ikke kun en interesse, jeg selv har for Frankrig og for min, det er altså noget, familien deler.
Hvis vi skulle lidt tættere på nogle bedsteforældre, der kunne hjælpe med at passe på børn en gang imellem, så var vi nødt til at finde andre lokationer. Det blev altså på Møn. Hvad tænkte du om stedet her først, da du kom? Jeg tænkte, at det var et rigtig fantastisk sted allerede de første gange, jeg var her. Men dengang var jeg glad for at køre tilbage til København, og i dag er det faktisk omvendt. I dag er jeg fantastisk glad og trives utrolig meget på Møn. Og når jeg er i København i gang imellem, så er jeg også glad for det, men jeg glæder mig også til at komme hjem til Møn igen. Så hvor mange år er det siden, at I flyttede til Møn? Ja, det er faktisk 7 år siden i år. I 2011 købte vi et hus, ja. Og det gjorde vi her i Stegeby. Og I købte af den tidligere ejer her? Ja, Jens Brænd. Ja, kurios nok, så var det faktisk, at den tidligere indehaver af forretning her, Jens Brænd, der fremviste og solgte os det hus, vi bor i i dag. Ja. Så ringen er sluttet, og Jens hjalp mig ned og fik købt et hus, og nu har jeg så overtaget forretning fra ham. Ja. Så du var faktisk i ejendomsmalerlærer, da I købte hus hernede? Ja, det kan man sige. Det var jeg stort set. Ja. Jeg var i hvert fald lige blevet færdig i København og var ansat i en malerkæde i København. Og lidt efter et nyt job, altså, hvor man ligesom går fra at være færdig som elev hos en maler til egentlig at skulle ud og være ejendomsmaler. Og i den proces var jeg så heldig, at Danbo inde i Vordingborg søgte en maler på det tidspunkt. Og den stilling søgte jeg tilbage i 11 og var så heldig at få den. Så det passede faktisk rigtig fint med, at vi kunne komme herned og få et job, og samtidig også købe et hus. Og min kæreste, der er pædagog, kunne så få et job måneden efter. Startede hun i den lokale stille børnehave. Der var ikke så meget gang i salget i 11. Det er rigtigt. Er det rigtigt? 2011 var ikke det nemmeste år. Og for flere butikkerne her i området var det faktisk en af de allersværeste år. Man snakker tit om krisen tilbage i 2007 og 2008, men det er faktisk helt henne i 2011, at de fleste har deres laveste tal, deres laveste salgstal. Så det er fuldstændig rigtigt at flytte fra København til Møn for at være ejendomsmægler i 2011. Det var der ikke rift om, lad mig sige det sådan. Men det er en udfordring, og jeg kan godt lide udfordringer. Og det er bare noget med at samle handsken op og finde ud af, hvor man kan gøre en forskel. Så dine evner kom på prøve? Ja, det må man sige. Det var ikke, som man ser og hører om i ejendomsmarkedet, hvor det hele det buller derud, og man bare skal have ejendommen op og hænge i vinduet. Det kræver altså noget benarbejde, og det gjorde det i særdeleshed også i 2011. Og det var en anden slags kunder? Ja, også det er helt rigtigt. Altså fra København, hvor vi jo solgte primært lejligheder, til en yngre målgruppe, jamen så var det jo en anden demografi lige pludselig, og det var en anden kundegruppe, der skulle handles med. Men det har jo aldrig betydet så meget for mig, om det var det ene eller det andet. Altså jeg synes, jeg kan tale både med høj og lav og det ene eller det andet, og jeg ved at få et træsko på, og så tager vi den derfra. Har du et salg, der sådan ligesom popper op, hvis du skal tænke på en sjov episode? Jamen, vi har engang imellem haft nogle specielle ejendomme, eller vi har engang imellem mødtes med nogle sælgere, som måske har haft deres ejendom til salg i flere år, og måske har prøvet forskellige mælere af, som er ved at være i en situation, hvor man godt kan se desperationen i deres øjne, og at nu vil de faktisk rigtig, rigtig gerne videre, det har de gerne ville i nogle år. Og det er nogle af de allerbedste handlere. Det er der, hvor man kan få lov at sige, okay, man har prøvet én ting, og nu kan man få lov faktisk at vise, at man gør nogle ting anderledes, og at det faktisk også kan skabe nogle resultater. De er rigtig sjove. Og hvad er det for ting, man kan gøre anderledes? Jamen altså, jeg synes jo, at som ejendomsmægler, så kan der være tendens til, og det er måske udbredt i København, at man sætter ejendommen, lejligheden eller hvad det måtte være til salg, og så lander man tilbage og venter på, at køberen ringer. Og det er en meget passiv strategi, som jeg ikke selv går ind for. Altså jeg synes jo, vi må ud og skabe et salg, i stedet for at vente på, at det dummer ned i skødet på os. Så det er jo noget med at være aktiv. Jeg bruger selv meget statistik. Jeg kan rigtig godt lide at kigge tilbage på, hvad gjorde vi tidligere med sammenlignelige ejendomme. Hvem var det, der købte dem? Hvor kom de fra? Hvor gamle var de? For at prøve at se, om man kan finde et mønster i, den her ejendomstype, den henvender sig til synligheden til en speciel gruppe mennesker, og så finde ud af, hvordan kommer jeg i kontakt med dem. Så man ikke bare udbyder ejendom til salg på én kanal og håber på, at de finder den. Men at man
kan tage fagbladet i brug, hvis man har en forventning om det, at det kunne godt være en ingeniør, eller det kunne godt være en anden målgruppe, der henvender sig til en speciel ejendom, så finder man, hvordan man kan komme i kontakt lige netop med den målgruppe. Men at komme i kontakt med nogen, der vil sælge, hvordan gør man så det? Jamen det tror jeg i høj grad på, at man gør ved at skabe nogle resultater. Altså ved at få skabt nogle gode resultater, og ved at få solgt nogle ejendomme, så er man heldig, at man kan få skabt et rigtig godt positivt ry. At naboen hører og ser, at der blev sat et salgsskilt i jorden, men der blev også sat et tøjskilt op en tid efter. At naboen fortæller, at de har haft en god oplevelse, at de har følt sig trygge hele vejen igennem. Det tror jeg simpelthen er alt opgørende, og især når man bor et sted som her på Møen. Så det er også det, hvor vi ser, at de der navn, som er solgt, solgt, solgt. Ja, jamen det er det jo. Altså, det er jo simpelthen derfor. Folk sætter jo deres hus til salg for at få det solgt. Mm. Og vi tilbyder et koncept, der hedder solgt eller gratis. Altså hvis ikke du får solgt dit hus, så skal du heller ikke betale for det arbejde, vi måtte have gjort i den forbindelse. Ikke en øre? Ikke en øre, nej. Mm. Og det er jo altså ikke mange brancher, der tilbyder en sådan service, men det gør vi hernede fra. Og det er jo også med til at holde os op på duerne. Mm. Og det ved jeg også. Altså, det kan man jo som sælger i hvert fald stole på, at hvis man har en ejendomsmægler, der først sender en regning, når ejendommen er solgt, ja, så er i hvert fald sulten hele vejen igennem forløbet, for at få det til at ske. Ja. Nu kan man se her i baggrunden, at der er gang i butikken. Du overtog simpelthen personalet også? Ja, heldigvis gjorde jeg det, fordi det er guld værd. Jeg har overtaget en forretning, hvor der er omkring 60 ejendomme til salg. Og det tager altså noget tid at få ringet rundt til alle. Og jeg er ikke i mål endnu, det må jeg erkende. Jeg tror, jeg har talt med halvdelen og været ude og se knap halvdelen af de ejendomme, vi har til salg. Men det er en proces, der tager lang tid at komme rundt og hilse på folk. Så det er fantastisk at overtage personale, der kender maskineriet indenfra. Vini, min kollega, som har været her i 15 år, hun ved alt, hvad der rører sig. Hun ved, hvor alle papirer sidder i alle mapper. Det er alt afgørende. Så hvad skal man have med sig, når man starter som ung, ny ejendomsmægler, selvstændig? Ja, man skal i hvert fald gøre op med sig selv, om man vil gå ind i det her fag 100%. For det er ikke nogen hemmelighed at være ejendomsmægler. Det er ikke et job, der strækker sig fra kl. 8 til 16. Det er i høj grad en livsstil. Det er en livsstil, og man skal ville det 120%. Man skal være forvent med, at kunder de ringer fra, når de står op, til når de går i seng. Og det er dem, der bestemmer, hvor lang ens arbejdsdag er. Fremvisninger de ligger, når kunderne kan. Og det er 7 dage om ugen, og det er stort set hele døgnet. Det skal man være indstillet på, og det skal man vide, det er sådan, det er. Og så skal man have nerverne til det. Fordi som provisionsmælder, ejendomsmælder, det er langt de fleste, der er det. Det har jeg altid selv været. Ja, så skal man jo vide, at der kan være måneder, hvor man tjener rigtig gode penge. Og der kan også være måneder, hvor man ikke tjener så store penge. Så det er jo ikke noget, man går ud og brænder alle pengene af for en god måned, hvis måneden efter, der kræver man at lage lidt til side. Det skal man også have nerverne til og kunne det. Og du er også blevet arbejdsgiver. Nu er blevet arbejdsgiver, ja, med ansatte. Det har jeg ikke prøvet tidligere. Det synes jeg også er en fantastisk spændende udfordring. Og det er jo også en ny rolle, jeg skal påtage. Og nu har jeg haft forskellige arbejdsgiver igennem tiden. Og nogle synes man jo bedre om end andre. Og derfor kan man jo håndplukke lidt for de forskellige ledelsesstile, man selv har været i kontakt med. Og det er jo det, jeg prøver nu her. Men at gå til opgaven med en vis ydmyghed, når nu begge af mine medarbejdere er ældre end jeg selv, og begge har været her i forretningen. Det er jo længere tid, end jeg selv har, naturligvis. Så det er en rolle, jeg er meget bevidst om, og prøver at skabe et rigtig fint miljø, så vi kan præstere. Så de arbejdstider, hvordan harmonerer det med det efterhånden til 3 børn? Ja, det er korrekt. Og en arbejdende hustru eller kæreste? Ja, rigtigt. Jamen, det er klart, at det har jo en pris, når man både gerne vil blæse en bil i munden og har 3 børn og et job som ejendomsmægler og nu et job som indehaver af en ejendomsmæglerforretning, fordi jeg tænker ikke, at det kommer til at give færre timer at have fået egen navn på døren. Men det harmonerer på den måde, man planlægger sig ud af det.
Man sørger for at synkronisere sin kalender derhjemme og vide, hvornår hvilke opgaver ligger i kalenderen, så der er tid til både at være sammen med sine børn. Jeg har en aktiv dreng, Oscar, på 8 år, der spiller fodbold, og han spiller badminton. Og jeg spillede selv fodbold og tennis, og alt det kom i nærheden af som barn, så jeg elsker at være ved at kigge. Jeg har en pige, Lille, på 5 år, der går til dans og gymnastik, og det vil jeg også gerne være med til at se. Og jeg har en lille pige, Vilma, på 2 år, og hun går sandelig også til gymnastik og elsker det. Og det skal jeg også med ud og kigge på en gang med dem og være en del af det. Så det bliver balanceret på den måde, at der er stram kalenderstyring, og der er synkronisering af alle aftaler på alle fronter. Så det at være indehaver, og du så er arbejdsgiver, så har du også et større ansvar, fordi du skal sørge for, at der skal nogle lønninger hjem, ikke kun din egen. Fuldstændig rigtigt. Altså, og det er jo da i hvert fald et ansvar, jeg har gjort på nogle overvejelser om, inden jeg sagde ja til det. Fordi at arbejde i den her branche, hvor det er, hvor det er en svingende indtægt, det må man være ærlig at sige, så er det klart, at vi har også nogle medarbejdere, som jo har nogle regninger, der skal betales hjemme i deres husholdninger. Og der er vel en fast indtægt, undskyld jeg afbryder, men det, deres indtægt er fast, uanset hvad du får solgt af huset eller ikke får solgt? Ja, både over. Altså, mange kører både på en fast løn plus en provision, og det er også tilfældet her i forretningen. Okay. Så jo bedre vi klarer os, jo mere kan vi alle sammen få i løn. Men det er klart, at jeg er den sidste, der får løn som indehaver af forretningen, det er klart. Og er det så ved at være enkelt tjener, eller ligger I det i en stor pulje? Nej, det er hver enkelt, der opbærer sin egen løn. Mm-hmm. Der er også et kontor, hvor man kører det anderledes. Jeg har aldrig selv været med til at prøve at køre det, man kalder en puljeordning, hvor man lægger sammen, og så deler man den af måneden. Men jeg ved, at det også eksisterer på andre kontorer. Men det er rigtigt, at nu hvor man har ansvaret for, at der skal sælges noget, fordi der også skal udbetales nogle lønninger, det gør jo ikke motivationen mindre til at få gennemført nogle handler. Og derfor så kan man også sagtens køre forbi hernede efter klokken 6, 7 eller 8 og se, at der stadigvæk er lys i vinduet. Så er det ikke, fordi vi har glemt at slukke det. Så er det formentlig bare, fordi jeg sidder inde bag skærmen, eller har været hjemme og putte nogle børn og spise aftensmad, og så kører jeg tilbage på kontoret for at lave noget arbejde. Det vil ikke være en usædvanlig syn fremadrettet. Så når du så ikke er på arbejde og ikke kører børnene til de forskellige ting. Hvad laver du så? Jamen, så går jeg og hygger om et gammelt hus, som er det, vi bor i. Vi er selv forelsket i den gamle byggestil, og har købt en ejendom fra 1927. Og den kræver noget vedligeholdelse. Det er jo efterhånden en ældre dame, med et originalt tegltag og så videre, originale vinduer og så videre. Og hvis det skal holde nogle år endnu, jamen, så kræver det, at man er over det. Så sommeren i år, den er blevet brugt på at male, til dels udvendigt på facader, men også indvendigt. Så det er meget stadsættelse af gammelt hus, tiden går med. Så det er huse, morgen, middag og aften, også i fritiden. Nu nævnte du Frankrig, altså du har været meget, du har været i Frankrig og familien. Kommer du så også stadigvæk til Frankrig? Er der tid til det? Ja, det bliver der jo tid til en gang imellem. Sommerferien i år blev der holdt i Bordeaux. Og jeg vil elske at tage derned oftere, men det er ikke så lige til. Og slet ikke med 3 børn og en, der går i skole og så videre. Så er der nogle ting, der skal respekteres. Men jeg ved, at til næste sommer åbner der en direkte flyrute fra København til Bordeaux, og det er meget Bordeaux. Som jeg tager til at dyrke. Så der bliver det da lidt nemmere. Så med hensyn til ejendom, er det sådan, nu har du jo været ejendomsmægler her på øen. Hvordan ser det ud med salg af huse for tiden? Jamen, hvad er der sket de sidste par år? Ja, det går rigtig godt. Altså, det må vi være ærlige at sige. Vi er i et rigtig positivt marked. Og Møn i helhed, tror jeg, er i rigtig positiv udvikling. Jeg hører folk fra København tale om Møn som det nye Bornholm, med sammenligninger og med stemninger og med fantastisk flot natur. Og det er vel ikke det værste, den værste sammenligning, man kan være med i. Der er bare den fordel med Møn, at det er lidt nemmere tilgængeligt at tage hertil. Og det kan jeg mærke, at det er rigtig positivt.
Har du nogle tal på, altså procentvis, hvor meget er salget steget de sidste år? Jamen, altså, salget er gået op, og jeg kender ikke de præcise tal. Det er lige sådan her på stående fod. Men vi kan gå ind og se, at tallet er støt stigende. Altså fra 11, som vi talte om, som for de fleste forretninger her på øen, jeg tror, har været et år, man ikke husker tilbage til med nogen stor positivitet, så tror jeg, at alle har fremgang siden da. Og flere butikker, tror jeg, slår deres rekord år for år. Så det er meget, meget positivt. Hvad er det så specielt for huse, der er ude efter? Jamen, lige nu er det meget Vestmøllen, og det er Stegeby, der er stor efterspørgsel på. Hvem flytter til byen? Ja, dem, der flytter ind til byen, det er ofte nogle ældre mennesker, som måske har boet på Øst- eller Vestmøllen, som gerne vil ind og være tættere på centrum af Stege. Så de har lettere adgang til indkøb, de har lettere adgang til offentlig transport, og de er måske i hele bare tættere på, hvor det hele sker herinde. Også med deres fritidsaktiviteter i mente. Så folk der i forvejen har boet på Møen, og dem der kommer udefra, hvad søger de? Dem der kommer udefra er meget de her folk fra Storkøbenhavn. Og det de søger, tror jeg, det er en lettere hverdag. Altså simpelthen en nemmere hverdag. I København koster fast ejendom rigtig, rigtig mange penge. Og det vil sige, at mor og far i børnefamilie, de skal på arbejde, og det skal de altså i rigtig mange timer, hvis der skal slæves kroner nok hjem til at betale civilerne på sådan et hus. Det oplever folk kommer herned for, det er at få en mere smidig hverdag inden for et mindre geografisk område, og så er det klart, så spiller økonomien også ind. Når man kan købe et hus hernede sammenlignet med dem i København for en fjerdedel af prisen, så gør det altså, at der bliver tid til andre ting end kun at arbejde og betale regninger. Og hvilke ting, ud over vores pragtfulde natur, er det så, som folk efterspørger? Det er vel sådan noget som skoler? Og... Ja, det er der ikke nogen tvivl om. Og der er ikke nogen tvivl om, at det nye projekt med Skolen for Livet allerede har sat sin spor hos flere folk udefra. Vi har været i dialog med en del, der har henvendt sig med henblik på at komme ud og kigge på hus, som allerede nu meddeler os, at det er der, deres børn skal gå i skole, og de er skrevet op, eller de vil meget gerne. Så det er bestemt et punkt, som folk også har med på deres prioriteringsliste. Afstanden til København gør også, at der er flere, der stadig vælger at pendle til København. Mange i dag kan arbejde en eller to dage hjemmefra fra computeren, og derfor så er det måske nede på, at det er en 2-3 dage om ugen, man skal ligge og køre til København. Og det vil man altså gerne, for at få det til at hænge sammen. Og hvad med lidt ældre, som måske tænker på sygehus og plejehjem? Sådan noget? Hvad kan I tilbyde der? Jamen, dem har vi også flere af. Og der er også flere ældre i dag, der sælger deres villa et eller andet sted på Sjælland og får en god chat penge for den. Og tidligere så var det måske noget, der var allokeret til, at børn skulle arve det. Det er altså ikke samme grad i dag. Det var ikke det, vi oplever. At nu går de ned, og så køber de noget billigere hus, end det de kom fra. Og så skal de ud og opleve verden. Så skal de have lov at bruge nogle penge på sig selv. Og det synes jeg jo er noget, alle bør tage lære af. Og tørre for at hygge sig. Og hvis de har tjent nogle penge, så skal de da gå ud og bruge på sig selv. Og de er hjertens velkommen til at komme herned. Så skal vi nok vise dem nogle gode hus. Og bruge noget tid, god tid, det har vi lige gjort her. Men tiden er gået, og den her stafet, den skal videre. Så hvem har du valgt at give den videre til? Jamen, jeg har egentlig valgt at give den videre til en fyr, der hedder Ken Hansen, som jeg ved bor hjemme. Og jeg ved, at han er en af dem, som har pendlet til København i mange år og arbejdet derinde. Jeg ved også, at han netop har valgt at starte sin egen virksomhed her på Møen for at prøve at være selvstændig. Ligesom jeg selv lige har. Derfor synes jeg egentlig, det kunne være spændende at høre, hvad han gør sig af overvejelser, inden han turde tage det spring og starte i eget job, i eget havn. Held og lykke med butikken her, det nye job. Tusind tak for det. Tak fordi I kom.